så render det af. Altså, ruden er blevet noget mere glat. Velkommen til den her video her, hvor vi skal kigge på Hybrid Glass fra ADBL. En glashals, hvor der er indbygget forsegler-effekt. Rigtig god, hvis du har ruder af glas, som der er forseglet i forvejen. Eller hvis du godt kunne tænke dig bare lige at give din ruder og glas en lettere forseglende effekt, når du alligevel skal rengøre dem. Godt lige for at vise et eksempel, hvis vi prøver at tage halvdelen af ruden her. Så sprayer man en lille bitte smule på, less is more. En god ting det er at tage et vaffelvævet håndklæde, eller i hvert fald bare et generelt håndklæde til glas. Simpelthen lige fordele produktet rundt her. Vend håndklæder, tør efter. Sådan der, og så er man færdig. Og forskellen, hvis vi prøver sådan en håndklæde herovre, så kan du se, så bliver det bare liggende der. Hvis vi smider det herovre, så render det af. Altså, ruden er blevet noget mere glat. Og hvis vi lige skal, hvad skal man sige, illustrere forskellen her, jamen vand på ruden her. Jeg kan tydeligt se, at det bare ligger fuldstændig fladt på overfladen. Hvorimod hvis jeg går over på den anden side her, der er behandlet, så ligger det så i perle. Og når der er vand nok på, så kan man se, så begynder det at rende af. Så hvis du godt kunne tænke dig, at dine ruder de får en vandafvisende effekt, eller i hvert fald, at den vandafvisende effekt den boostes, hvis du har en rudeforsegler i forvejen, jamen så kunne en Hybrid Glass her fra ADBL være produktet for dig.